skal selvfølgelig ikke komme over til højre over på klippeblokken. Ja, det siger sig selv. Det er derovre, du skal nok. Åh ja. Det er godt til samme. Nu kan jeg mærke, at det hele vejen ned nu. Ja, det løber bare ned. Fedt, så er vi jo godt i gang. Vi står ikke allerede foran vores højeste hop på turen. 10 meter derned. Men egentlig det sikre, den er rigtig dybt. Men ligegyldigt at være højre og venstre. Det eneste I ikke må gøre, det er at opstrække 4 meter. I kommer langt frem, så vi er en smule lavere og lavere, ikke? Jeg bliver heroppe som den sidste. Så I skal hoppe foran, ikke? Så når I er klar, så går I bare ud. Lad nu hoppe på. 10 meter. 10 meter. Ja, 10 meter. Klar. Ikke flyv med armene. Bøj benene, hænderne ind foran brystet. Okay, bare der. Fedt, bare lige frem. Bøj benene. Bøj benene, bøj benene. Bøj benene. Nå. Ja, jeg så det godt. Man skal lige bøje benene højt. Og min hjelm. Ram du også på det. Nej. Hæld i armene. Bøj benene. Ja. Altså det højeste er 10 meter, der er det ikke kun 5 meter. 6 meter måske. Åh! Ramte du også bunden, Eddie? Ja, det var fucking fint. Jeg ramte ikke bunden for. Jeg ramte bunden. Hold kæft. Hvor højt er det her? Det er 6 meter. Jeg har ikke nogensinde sprunget, så jeg har ikke skubbet mere til. Han røg lige ud. Godt sprunget, HC! Fuck, det griner! Ja! Godt der køller! Wow! Så er der ikke mere vand tilbage.
det er det højeste, hvis du springer 10. Det der, det var kun 6 eller 5. Jeg savner bare... Nej, hun kan. Hvordan kommer hun så ned? Det er jo hellere fedt. Åh, det ser nøjere ud, det der. Ja. Jeg rammer meget ned med mine håndflader. Det var en masse. Det der vil jeg ikke ture. Det ser mere... Det ser værre ud. Ja, det ser værre ud. Hun kan slå baghovedet lige ind i det. Hun slår så meget røv, hun gør. Det her kommer Magnus heller ikke til at give. Wow! Wow! Fuck, det så griner du! Fuck, det så griner du! Åh!